Der gør også rigtig meget for, at iværksættere de skal have vind i sejlene. Blandt andet så findes der iværksætterhuse rundt omkring i regionen. Og Holbæk Erhvervsforum de er hyperaktive på hele det område. Det er de øvrige erhvervsforeninger i Region Sjælland i øvrigt også. Velkommen til Dankom TV og TVV Sjælland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dankom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TVV Sjælland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave tv hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dankomtv@gmail.com. Kende, politikerne gør utrolig meget for at få flere iværksættere, og man støtter dem på alle mulige måder. Hvordan kan I hjælpe en glad amatør, der gerne vil være selvstændig? Jamen altså, vi er interesserede i iværksættere, fordi de kan skabe arbejdspladser. Og arbejdspladser, det giver noget skat til kommunen, og så har vi flere penge, vi kan drive kommunen for. Så ja, vi er interesserede i iværksætteri, og det er en del af Holbæk Kommunes erhvervspolitik, det er at støtte op omkring iværksættere. Derfor har vi jo også lavet det her hus for nogle år siden, Vækstfabrikken, som er et tilbud til vækstiværksættere. Nu brugte du udtrykket glade amatører eller sådan noget. Altså det er ikke glade amatører, vi inviterer ind her. Det er folk, som har en forretningsidé, vi tror på, der er bæredygtig, og hvor der er et vækstpotentiale. Og vi stiller nogle krav til dem, nemlig, er din idé så god, så vi tror, du kan øge din omsætning, og du kan øge eksporten, og du kan øge beskæftigelsen. Og hvis vi tror på det, så tilbyder vi sådan set et uddannelsesforløb i Vækstfabrikken. Det er Holbæk Kommunes, skal vi sige, erhvervspolitik og tilbud til iværksættere. Og det går faktisk godt. Vil det sige, at den unge person, der gerne vil starte en virksomhed, skal lave en plan, og så kommer ned til jer, og så forelægger sine planer, og så siger I, vil du hvad, prøv at gøre lidt mere ud af det der, prøv at gøre lidt mere ud af det der, og giver nogle gode råd og tilbagemelding? Ja, det er sådan, altså vi har jo med mange, alle iværksættere at gøre, både dem, der bor her, som vi kalder vækstiværksættere, men vi har også med iværksættere at gøre, som måske ikke opfylder kriterierne for at kunne komme ind på en plads her. Fælles for dem alle sammen, det er, hvad er din idé? Altså vi møder også nogen, der kommer med, så kan du bruge udtrykket, de glade amatører, og har en romantisk forestilling om, at de har en fritidshobby, de vil prøve, om de kan leve af den. Og der er vores råd faktisk en gang imellem, at vi skyder deres idé ned. Altså, og du kan sige, at det har vi ikke ret til. Nej, men vi synes, vi har en forpligtelse til at sige til mennesker, der måske overvejer at opsige deres job og fast indtægtskilde, er du sikker på, at der er kunder til den idé der? Så forretningsplanen, hvem er dine kunder, hvem er dine konkurrenter, hvad er det for hvorfor skal man købe dit produkt? Altså det skal man være klar over. Og så har vi jo også et godt samarbejde med lokale banker, der går på, at der kommer jo også iværksættere op til bankerne med en mangelfuld forretningsplan. Og der siger bankerne altså, nej, tag lige en tur ned i Holbæk Erhvervsforum, få lige pudset din idé af, så du kan præsentere den sådan lidt mere professionelt. Og det er det, vi hjælper dem med. Så det, I faktisk gør, det er, at dem, I kommer og siger, at det er ikke nogen god idé. Dem gør I faktisk en tjeneste, så ikke de skal gå fra huset hjem i løbet af 2-3 år. Ja, vi giver dem i hvert fald et råd, som de går hjem og tænker over. Og så er det jo deres eget frie valg og beslutning. Vil de lytte til det, eller vil de ikke? Og nogen lytter til det, og der tror jeg faktisk, at der redder vi dem fra at gå fra huset hjem. Ikke? Andre lytter måske ikke til det, og får måske alligevel succes. Det kan man jo ikke sige, men vi ser altså også nogen, der får det modsatte. Så vi synes sådan set, at vi spiller lidt djævelens advokat. Det synes vi er en god hjælp. Hvad er forudsætningen for at komme ind i huset her? Fordi her får man jo lige pludselig nogle kollegaer, man kan lave sparring med. Jamen jeg var inde på, altså nogle af forudsætningerne, det er jo, at vi skal kigge på det her med, er der et vækstgrundlag for den her iværksætter? Og hvis vi synes, der er det, så kigger vi også på personligheden. Altså, fordi du kommer ind i et miljø, og en del af den gode idé med det hus her, det er jo, at du faktisk kan spare med nogle af de andre iværksættere. Og de bruger virkelig hinanden rigtig meget. Og derfor kan det jo ikke nytte noget, der kommer en tilknappet person ind, som ikke vil dele sin viden ud. Så vi kigger lidt på og stiller spørgsmål om, jamen, er du klar til,
at lukke op, lyne ned og så at sige, hvad skal man sige, blot dig både dine svagheder og dine styrker og sådan noget, og dele ud af den viden og modtage viden selv. Det kigger vi også på. Vil det sige, at der kan være tre IT-firmaer og tre af samme branche her, eller er det en fra hver branche? Jamen, der kan i princippet godt være konkurrenter her, kan du sige. For eksempel har vi rent faktisk på nuværende tidspunkt, der har vi inden for rekruttering og HR-virksomhed, der har vi da to virksomheder, som man godt kan kalde konkurrenter. Og vi placerer dem så ikke nødvendigvis lige dør om dør. Vi har jo to etager og sådan noget. Men selv konkurrenter kan jo altså også på nogle generelle områder have glæde af hinanden. Så vi har ikke nogen krav om, at der kun må være én IT-virksomhed, og altså én fra hver branche. Men det er klart, det er jo selvfølgelig ikke ideelt, hvis huset er fyldt op med 30 virksomheder, der laver præcis det samme. Det er jo, siger jo sig selv. Og I har mulighed for, at man kan leje et skrivebord, og I har mulighed for, at man kan leje et rum her? Ja, vores tilbud er, at man kan leje en arbejdsplads. Du kan få dit eget kontor, og så er prisen lidt højere. Der er to arbejdspladser. Du kan også få en arbejdsplads på et syvmandskontor, så er prisen lidt lavere. Og så kan du ovenikøbet også leje det, vi kalder en flyverplads. Det vil sige, det er også i et større kontor, hvor du har et skrivebord og en stol, som du kan bruge 2 dage om ugen. Og det er ikke sikkert, det er den samme stol, men altså en anden arbejdsplads, du skal bruge. Og det er tilbuddet, sådan tre forskellige legemålstilbud, kan man sige. Så dem, der går med en drøm om at blive ny Danfoss, de skal bare komme ind? Ja, Bill Gates og Danfoss og Grundfos, og I kommer bare, og selvom I måske ikke selv tror på, at det er det, der er potentiale hos jer, kom til os. Er man i tvivl, om man kan bo her i huset, jamen, vi yder den generelle iværksættervejledning, og så vurderer vi simpelthen om, og det gør vi jo i et samarbejde med Væksthus Sjælland. Det er jo Væksthus Sjælland, der har det koncept og 11 vækstfabrikker rundt i Region Sjælland, hvor det her det er den største. Så kom til os, få en snak. Det koster ingenting at få den hjælp og den service. Holbæk Erhvervsforum, I har også turistkontoret under jer. Hvad med detailbutikkerne? Er de medlemmer hos jer, eller er det kun nogen, der er med? Ja, der er nogen. Vi har ca. 500 medlemsvirksomheder. Inden for detailhandlen, der vil jeg tro, at vi har en 25-30 virksomheder, der er medlem hos os. men detailhandlen i Holbæk City, kan man sige, centralt i Holbæk, altså Algade og Nygade og Smedlundsgade, har jo deres egen handelsstandsforening. Der er jo også detailhandel andre steder i kommunen, hvor man forskellige steder har nogle handelsstandsforeninger. Men den store handelsstandsforening, det er jo så den, der dækker de tre gader, jeg nævnte før. Og nogle af de forretninger er også medlem ude hos os. Men vi har en drøftelse med Handelsstandsforeningen, om ikke det vil være en god idé at lave et samarbejde. På i princippet samme måde, som vi lavede med Turistforeningen, som blev nedlagt og lagt over på vores platform. Og det har vi gode erfaringer med, og de turistaktører, som kunne være skeptiske, hvordan vil det nu gå, de er alle sammen rigtig glade for det her samarbejde. Det har været en styrkelse. På samme måde kunne man jo også samle altså detailhandlen. Det er jo også virksomheder. Om du driver industrivirksomhed eller sælger sko på Algade, driver man en virksomhed og har i virkeligheden den samme glæde af at have en god, slagkraftig organisation. Og jeg synes, vi har platformen, og vores bestyrelse har tilbudt Handelsstandsforeningen, lad os lave et samarbejde. Og lige her før sommerferien blev der jo afholdt en konference med Holbæk Kommune, Handelsstandsforeningen og Holbæk Erhvervsforum. Og vi havde inviteret nogle professionelle foredragsholdere, der ved alt om byudvikling og detailhandel, og deres entydige råd, det var, I skal organisere jer, I skal samarbejde, der skal noget udvikling til, Holbæk har fremragende muligheder, også inden for detailhandlen, og trække både turister og flere handlende til, men I skal organisere jer. Ansæt en citychef, en der virkelig kan hitte ud af, hvad mangler vi af forretninger i byen, hvad skal der ske i byrummet af oplevelser. Folk går ikke bare ud for at købe 1 liter mælk eller 1 par kobberbukser. Folk vil have oplevelser. Så der er masser af muligheder, det starter bare med organisering. Så vi har strakt hånden frem til Handelsstandsforeningen og håber der på, at man kommer tilbage og siger, lad os gøre det, det er en god idé. Men en citychef vil betyde, at
man kan lave flere aktiviteter i gaderne der, ind nu, hvor det er for eksempel natløbet her den 30. august, hvor det er frivillige, der går ind og laver det i deres fritid. Jamen altså, jeg kan forstå, at antallet af medlemmer i den nuværende handelsstandsforening rummer cirka halvdelen af de forretninger, der er i byen. Og jeg kan forstå, at der er en udfordring med, at typisk landsdækkende kæder, de er måske ikke så interesserede i at gå ind og være medlem lokalt af sådan nogle foreninger der. Og det vi jo ser for eksempel omkring juletid, det er jo diskussioner om, jamen skal vi have julebelysning? Er der penge til det? Og hvad med åbningstiderne og sådan nogle ting der? Altså jeg tør godt at sige højt, der er et kæmpe behov for, at vi skal have samlet alle de her kræfter. Alle dem, der driver noget forretning her i byen, kommunen, erhvervslivet, os. Lad os nu gå ind i et samarbejde, så vi kan få Holbæk til virkelig at blive den blomstrende handelsby, som den jo rent faktisk har været, og i et vist omfang også er. Jeg kan ikke nytte noget, at vi står derop til hver jul. Jamen, kan vi få julelys i her? Lad os nu give den helt gas, ikke? Arrangementer, natløb, åbent aftenarrangement og sådan noget, trækker jo kolossalt mange mennesker til. Og det synes jeg, de har været gode til at lave. Og det skal man blive ved med. Hellere det, end de der overvejelser med at lukke gaden. Jeg tror ikke, vi skal lave Algade om til en god gade. Vi skal måske overveje, at lad os få de gamle skråparkeringer tilbage. Væk med de der brosten. Jeg ved godt, det her koster. Det må du lige gentage. Ja. Er det seriøst? Ja, det er da seriøst. Det er min personlige mening, at jeg tror faktisk, når jeg taler med folk, når jeg taler med forretningsdrivende og sådan noget, lad være med at lukke gaden. Der skal være plads til biler, men det er der jo ikke nu. Lad os få de gamle skråparkeringer tilbage. Og jeg ved godt, man kalder jo Algade for Jørgen Sørensens Brostensgade og sådan nogle ting der. Og lad nu Jørgen være. Han gjorde det godt. Men Jørgen, han skal have ros for rigtig mange ting. Og initiativrige mennesker, de har også en smutter engang imellem. Og jeg synes rent faktisk, gaden er da smuk, men jeg synes ikke, den er ikke funktionel. Vi kan gøre meget, meget mere, men nu fik du mig til at snakke Algade og sådan nogle ting. Og det er et helt stort spørgsmål, også i kommuneplanlægningen. Ikke? Hvad skal man med den gade? Der er jo folk, der vil lukke den, gå gade. Der er folk, der vil lave ensrettet. Der er folk, der vil have den nuværende trafik til at køre der. Og så det her med parkeringspladserne. Jeg lytter rigtig meget til de handlende her. Det er dem, der har skoene på. Jeg tror, det vil være farligt at lukke den Algade. Men det, man kan sige for erhvervslivet her i Holbæk, det er jo, at byrådet er utrolig erhvervsvenligt. I vil gerne flere arbejdspladser og flere skatteindtægter. Ja. Ja, og heldigvis for det. Det var rigtig godt, at jeg kom ind i byrådet dengang. Fordi der er der virkelig kommet fokus på erhvervspolitikken. Ja, det mener jeg faktisk seriøst. Fordi de fleste kommunalpolitikere, det er fair nok, går jo ind i politik, fordi man kigger på de såkaldte kerneområder. Og det er jo børn, og det er unge, og det er ældre, skoler, plejehjem, den slags ting. Men forudsætningen for, at vi har råd til at drive disse kerneopgaver med høj kvalitet, det er jo, at vi har nogle indtægter. Hvem skaffer indtægterne? Det gør de borgere, der har et stykke arbejde, betaler skat, og de er ansat ja, enten i kommunen eller i virksomhederne. Så vi skal simpelthen skabe endnu bedre rammevilkår for erhvervslivet, så vores nuværende virksomheder kan vokse, så vores område bliver attraktiv for nye virksomheder, der vil flytte hertil. Det skaber arbejdspladser, og så har vi en positiv spiral, hvor man faktisk ovenikøbet kan få flere skattekroner ind, selv hvis du sænkede den enkelte personskat. Vi skal have en vækstdagsorden. I Algade er der en øjenbæg, som man har snakket meget om. Der har stået meget i Nordvestnyt omkring det der. Hvorfor piller man ikke plankeværk op og fylder det op med jord, og så bliver det et grønt område, hvor man kan sidde og drikke kaffe latte, i stedet for at man bliver ved med at diskutere og udsætte det? Jeg må indrømme, den sag er jeg sådan set ikke ret meget sådan inde i, og kender ikke detaljerne omkring den. Men jeg kunne være enig med dig, det ser ikke kønt ud. Og fra politisk hold, alle er jo interesseret i at få det hul fyldt ud, så der kan komme noget aktivitet. Men det er ikke en sag, som jeg har arbejdet ret meget med, så jeg tør ikke at stå her og kloge mig på, hvad er problemet, og hvordan løser vi det? Nej, men man kan etablere et lyskur, der koster mere end at fylde op med jord, og så indtil ham, der er grunden, han får råd til det. Hvad er det noget? Hvem skal gøre noget, alle snakker udenom? Jamen, jeg går ud fra, at der skal bygges en bygning og være en forretning, være noget virksomhed, skabes noget omsætning, noget beskæftigelse. Det er vel det, man skal bruge det der til. Det er jo ejeren, der har sin gode ret til at bestemme det, men det er jo ikke
Det er jo ikke ønskeligt for os borgere eller politikere eller for nogen, heller ikke for ejeren, at den grund den står ledig. Og nu har vi jo haft den her krisetid, og derfor kan man sige, at vi kan vel håbe på, at der er jo lys og tegn i lys og måne på, at det kommer til at gå bedre, så man ikke finder en god løsning på den. Kenneth, jeg hørte dig sige på et tidspunkt, at du synes, at de fortovsafgifter, der er til kommunen, at dem kunne man bruge til julebelysning eller til andre aktiviteter? Ja, men altså vores kommune, nu var du selv inde på, at vi er erhvervsvenlige. Altså vi har langt hen ad vejen den rigtige politiske holdning til erhvervslivet. Men alligevel beskatter vi det jo erhvervslivet, ikke? Og taler vi om forretningerne på Algade eller Smedlundsgade og de der, så opkræver kommunen en fortovsafgift for hver enkelt forretning. Jamen for hver afgift og hver skat, vi belægger på vores erhvervsliv, så gør vi det jo sværere for det erhvervsliv i tider, der er svære nok. Så hvis man nu kunne forestille sig et samarbejde med Handelsstandsforeningen og kommunen, så kunne jeg da godt se for mig, at man sagde til Handelsstandsforeningen, ved I hvad, nu skal I altså organisere jer, og nu skal vi trække i en retning, som skaber noget vækst og noget udvikling. Vi vil gerne hjælpe, vi kan starte med at hjælpe med at fjerne de der afgifter. Ikke? Men så skal I også vise jeres gode vilje til, at I investerer og bruger nogle af den, skal man sige, de penge, I sparer i det. Få flere medlemmer ind i klubben, sørg for, at der kommer virkelig god aktivitet i byen, julebelysningen er ikke noget problem. Lad os få den gode dialog omkring de her ting. Men der skal selvfølgelig politisk flertal til, for at man siger, fordi der er du inde i skattepolitikken her i byen, ikke også? Og kommunen er under et økonomisk pres, det erkender jeg. Og jeg tror faktisk, det er en meget god idé at investere i at lette virksomhederne for fortovsafgifter og dækningsafgifter. Altså dækningsafgiften i hele kommunen, der taler vi om en provenu på 12 millioner. Det er fuldstændig tåbeligt, at en virksomhed, der går godt og skal bygge en ny hal på 1200 kvadratmeter. Når du så har bygget den hal for 10 millioner kroner, så skal du betale 3 promille i afgift af den hal til kommunen. Altså, det er jo en ren skat. Og det er jo ikke den vej, vi skal gå for at få virksomheder til at synes, vi er attraktive. Altså, på samme måde med fortovslejen. Ja, hvem er det, der skal beslutte, at den afgift skal væk? Det er byrådet. Ja. Det er byrådet. Ja. Kender du nogen, der sidder i byrådet? Ja, jeg kender godt nogen, der sidder i byrådet. Det gør jeg. Hvorfor sker der så ikke noget? 31. Hvorfor sker der så ikke noget? Hvorfor snakker I bare om det? Jamen, nu repræsenterer jeg et parti som Liberal Alliance, og vi har jo altså ikke flertal. Så vi skal jo finde nogle andre i... Nej, men I har et rigtig godt samarbejde med alle i byrådet. Ja, men vi har en aftale. Konstitueringspartierne, der er der nu, hvor vi er en del af dem, lavede, da vi konstituerede os for snart 4 år siden, en aftale på skatteområdet. Den sagde, at vi der gerne vil sætte skatten ned... Der kom der partier ind, der sagde, at det kræver konsensus. Okay, hvis der er nogen af jer, der vil sætte skatten op, så kræver vi, at det kræver så også konsensus. Så med andre ord... Hvad betyder konsensus? Det betyder, at hvis vi skal sænke skatten eller hæve skatten, så skal vi være enige. Konsensus betyder enighed. Der er altså, du kan sige, vetoret i konstitueringsgruppen med hensyn til skattesænkninger eller skattestigninger. Og når jeg har prøvet i forbindelse med budgetforhandlinger overfor mine kolleger i konstitueringsgruppen og snakke skattesænkninger, så kan jeg ikke samle et flertal. Sådan, det er jo demokratiet, ikke? Men der er kommunalvalg nu her den 19. november, og der går vi selvfølgelig til den igen, også med vores skattedagsorden. For vi tror faktisk, at der er nogle skatter, hvis man sænker dem. Det kommer der noget god dynamisk effekt ud af, der ender med, at vi har flere penge i kassen, end da vi opkrævede højere skatter. Men det er jo en politisk tænkning. Og den giver mig mere end 5%. Holbæk Kommune har en venstreborgmester, og det lykkedes ham på selve valgnatten at få samlet alle partierne, som pegede på ham som borgmester. Den eneste, der ikke gjorde det, det var Socialdemokraten, som troede, den hellige grav var velforvaret. Men da hun kom næste morgen, fandt hun ud af, at der var valgt en borgmester, og alle havde skrevet under. Holbæk Kommune har et ufatteligt godt samarbejde med Holbæk Erhvervsforum og vil gerne gøre rigtig meget for erhvervslivet. Søren, da der var valgaften, valgnat, der var der en sejrsikker dame, der gik hjem. Du blev sammen med alle de andre, og I har siden fået et ufatteligt godt samarbejde her i Holbæk Byråd. Ja, det har vi. Det har været 3,5 rigtig gode år, som vi har været igennem nu, hvor samarbejdet er holdt til rigtig mange svære beslutninger, men også til at få sat rigtig mange udviklingstiltag i gang.
Så det har været en rigtig god tid, vi har været igennem. Og det er jo det, der er kendetegnende ved kommunerne rundt omkring i landet, at man samarbejder på kryds og tværs, hvorimod at man har indtryk af, at på Christiansborg, der er det en stor chikane mod hinanden. Det er rigtigt. Vi er lidt mere pragmatiske herude i kommunerne, fordi vi skal jo finde nogle løsninger til borgerne. Borgerne er ikke så optaget af, hvilke partier, der finder løsningerne, men de er optaget af, at der bliver fundet nogle løsninger. Så de gider ikke sådan set at høre på så meget af det der politiske trakasserier, som man hører på Christiansborg. De vil se, at vi skaffer nogle resultater. Men så har det vel også noget at gøre med, at når borgmesteren kommer ned hos den lille købmand, så kommer fru Jensen hen og så siger, Søren, hvorfor er der huller i vejen? Og så går Søren hjem. Det er rigtigt. Vi har jo den direkte kontakt til vores borgere, og de ting, vi laver, betyder noget for vores borgere. Så derfor har vi også en finger på pulsen, hver gang vi møder borgerne, uanset hvor det er henne i kommunen. Om det er nu, når man er ude at handle ind, eller man bare går en tur på gaden, så får man jo netop en pejling på, hvordan det går. Da du overtog skrivebordet her, så var økonomien ikke verdens bedste, men det er den efterhånden blevet. Ja, det går fint nu. Vi har fået orden i eget hus, vi har fået styr på økonomien, og det har så gjort, at vi har fået luft til at sætte nogle forskellige udviklingstiltag i gang, som kan være med til at udvikle kommunen på sigt og gøre det til et endnu bedre sted, både at bo, arbejde og leve i. Plus, at I så kan nytænke og tænke fremad? Ja, lige præcis. At vi har fået blikket hævet lidt, så vi kan kigge frem i horisonten og se, hvad det er for nogle udfordringer, vi møder, men også, hvordan vi møder dem bedst muligt. Og på den måde få sat en kurs, som betyder, at Holbæk Kommune er i udvikling. Og så erhvervslivet, det er noget, der ligger dig meget på sinde. Jamen det er det, fordi det er jo rigtig, rigtig vigtigt, at vi sikrer fremadrettet også, at vi har et lokalt erhvervsliv, som genererer en masse arbejdspladser og også genererer et overskud, der gør, at vi i kommunen har noget at leve af. Så vi er rigtig optaget af det, for at være med til at skabe noget lokal beskæftigelse og nogle lokale udvikling. Og jeres sidste tiltag sammen med Holbæk Erhvervsforum, det er, at I har skrevet ud til virksomhederne. Er der noget, I er utilfreds med, så ring eller skriv til Jensby eller til mig. Ja, vi har jo lavet en væk med bøvlekampagne også, som både over for borgere, men også over for virksomheder siger, hvis der er noget, I synes, der er bøvlet, hvis der er nogle arbejdsgange, I synes, der er tunge at komme igennem, så skriv til os om det. Og hvis I har et forslag til, hvordan det kan gøres enklere, kom meget gerne med det, så kigger vi på det. Kan det lade sig gøre, så gør vi det. Men kan I ikke gå op imod fødevarekontrol, arbejdstilsyn, miljøkontrol og alle de der instanser, der er, der kommer ud og generer virksomhederne? Nej, altså der er jo noget national lovgivning, der er nogle nationale styrelser, som har noget, de skal gøre. Det kan vi ikke gøre noget ved. Men der er også en del ting, hvor vi selv nogle gange får lagt nogle barriere ud for vores borgere eller vores virksomheder. Og det er dem, vi gerne vil være med til at kigge på. Og kunne vi også gøre det nemmere for vores egne medarbejdere at gennemføre det arbejde, de nu skal lave, jamen så får vi alle sammen noget ud af det. Og I får nogle tilfredse borgere og virksomheder og medarbejdere? Lige præcis. Den treenighed vil vi rigtig gerne opnå. Det er faktisk din hovedpolitik? Ja, det er jo altid rigtig godt, hvis vi både kan få glade borgere og virksomheder, men også samtidig har nogle glade medarbejdere. Fordi glade medarbejdere er også medarbejdere, der leverer en god service. En af kommunens politikker, det er at få så mange aktiviteter til kommunen. Bror Felte var en af de, som har været landsdækkende. Der havde man planer om med noget hotel eller noget beboelse derude og noget overnatning. Ja, der er nogle rigtig fine tanker for at lave et oplevelses- og formidlingscenter ude i det gamle observatorium. Og det arbejder vi rigtig meget med, og jeg håber faktisk på herhen over sommeren, at vi kan komme ud og melde noget ud omkring, om det bliver til noget. Så der kan man sige, at julekalenderen var med til at sætte fokus på bordfeltet ude. En fantastisk måned, og rigtig fantastisk at se, hvor mange besøgende der var derude. Over 15.000 mennesker var ude at se, hvor det var blevet optaget. Nu håber vi så på, at vi kan gøre det til et permanent sted, hvor folk har lyst til at komme ud og se og opleve, hvordan blandt andet stjernehimmel er. Så havde I noget træskibstræf, som jo var simpelthen en kæmpe succes, og hvor rigtig mange var involveret. Ja, der kunne vi glæde os over her i pinsen, at over 30.000 mennesker valgte at besøge Holbæk i forbindelse med træskibsfestivalen. Og vi havde små 100 træskib fra hele landet, som var kommet sejlende hertil,
og holdt deres årlige generalforsamling i Træskibssammenslutningen, som det hedder. Og det var en fantastisk weekend, fantastisk pinse. Vi var heldige med vejret, men der var også gjort et rigtig stort forarbejde fra rigtig mange, både frivillige, men også nogle af vores egen folk, som lagt et kæmpe arbejde i det. Og det gjorde, at det var en perfekt ramme og en rigtig god oplevelse for de mange mennesker. Så er der nogen, der er gået og kløet sig af nakken og tænkt, hvad kan vi bruge hamborgmesteren til? Jamen, kan vi ikke bruge ham som chauffør? Så du har lige været chauffør? Det er rigtigt. Vi var også så privilegerede at få regentparret på besøg 3. juni på Orø. Jeg havde en rigtig dejlig dag med et meget glad og afslappet regentpar, som nød Orø og nød alle de besøg, der var lagt over. Et program, jo, der var tilrettelagt af Orø selv, og som på allerfineste vis afspejlede de mange forskellige ting, der er på Orø. Og den der afslappede, hyggelige atmosfære, som man genfinder derovre. Og den oplevede regentparret, og den tog de virkelig til sig, så de var meget glade, da dagen var afsluttet, og synes, de har haft en rigtig god dag. I har også gjort rigtig meget ud af det. Ja, der er rigtig mange mennesker, der har gjort et kæmpe arbejde, særligt på Orø. Mm. Så det var dejligt at se, at det hele gik op i en højere enhed, og vi havde en rigtig god dag. For 5 måneder siden sagde du, til august, der sker der et eller andet, men vi ligger og forhandler i øjeblikket, så jeg vil ikke afsløre noget. Kan du afsløre det nu? Ja, det er Post Danmark Rundt, der kommer til Holbæk den 3. august. Om aftenen, først på dagen, der kører de nogle etape i Odsherred, men så kommer den afsluttende, afgørende enkeltstart. Den kommer til at ligge midt i Holbæk by, så vi håber, at rigtig mange mennesker har lyst til at komme og se cykelløb på allerhøjeste niveau, og have en fest sammen med alle de andre, der vil komme og se det. Vi kan jo huske tilbage fra 96, da Post Danmark var i Holbæk by sidst, og der var altså i tusindvis af mennesker på Algade, så Jesper Skiby dengang trække det længste strå i en spurt op ad Algade. Så vi håber på fest og en rigtig god oplevelse for tusindvis af mennesker igen til august. Hvordan kan Holbæk Kommune få sådan et stort arrangement til byen? Jamen, vi har ihærdigt arbejdet på det gennem dialog med Post Danmarks løbsledelse for at få det hertil. Så ihærdigt arbejde munder ud i, at det lykkes til sidst. Hvad er velfærdsteknologi for noget? Det er alle nogle af de nye løsninger, som der er på, hvordan vi kan hjælpe vores borgere på andre måder end det, vi gør i dag. Nogle af de klassiske eksempler, kan man sige, det er en robotstøvsuger, men det vi kommer til at se mere af i de kommende år, det er nogle af de hjælperedskaber, som gør, at man er mere selvhjulpende i forhold til også personlig pleje. Vasketoiletter for eksempel er noget af det, der er kommet frem, og det vil vi se mere af, hvor borgere altså kan blive uafhængige af og skal have hjælp udefra, fordi de får nogle personlige plejemidler, som kan gøre, at de kan klare sig selv. Og der er mange, der er lidt kritiske over for det, når de hører om det, men de mennesker, der har prøvet det, de mennesker, der oplever, at de nu er blevet uafhængige af, at andre skal hjælpe dem, er rigtig glade for dem. Så det er noget af det, vi kommer til at opleve mere i de kommende år. At I mener noget alvorligt med at gøre noget for erhvervslivet, det kan man se ud af blandt andet Vækstfabrikken, som I er meget glade for og bakker 100% op om. Ja, det har været et tiltag, vi har taget i den her byrådsperiode, og vi kan glæde os over, at vi i dag har den største vækstfabrik på Sjælland, hvor ca. 34 iværksættere sidder derude og arbejder med deres gode idé og forsøger at få gang i deres virksomhed og få ansat nogle mennesker. Og det er faktisk lykkedes for en del af dem, der har været derude i et par år nu. Så det er en stor succes, og vi er rigtig glade for, at vi havde mod til at tage den beslutning for et par år siden. Hvorfor skulle der mod til? Jo, for der skulle gøres en investering til at starte med. Vi renoverede jo det gamle Rovesta, som det hed, miljølaboratoriet, der var i bygningen på ejendommen ved Favregården. Og derfor skulle der jo et politisk mod til at sige, det gør vi, og så sætter vi så det her projekt i søen. Men det viser at være en rigtig god investering og en rigtig tiltag, at vi gjorde det.